Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så er det min tredje dag i dag med corona. I dag er det tirsdag den 4. januar, og som sagt er det min tredje dag i dag med corona, og det går langsomt fremad. Så jeg vil lige lave den her update, så ikke skulle bekymre jer så meget om mig. Men tusind tak for alle jeres medfølende ord og lykkeønskninger om god bedring, og tusind tak for det. Det varmer mit hjerte rigtig, rigtig meget, og som I kan se, så har jeg det meget bedre i dag. Det er første gang i dag, jeg er op og i tøjet, og jeg har været ude og blive PCR-testet i dag, så det skulle jo gøres. Så jeg følte, jeg havde det lidt for skidt de to sidste dage til at få lavet PCR-testen, men i dag fik jeg taget mig sammen til det, og det skal jo gøres også i forhold til videnskabelige, at de samler data, og så også det der med, så de kan se, hvornår man skal have det tredje stik og sådan noget. For nu skal der gå en måned fra, man har haft, tror jeg, corona, før jeg må få det tredje stik. Jeg skulle faktisk have haft det tredje stik i dag, den 4. Men så nåede jeg desværre lige inden for corona. Og, men som sagt, så vil jeg sige, indtil nu har det været et mildt forløb. Jeg vil sige, fra 0 til 10, hvor 10 er det værste, vil den ligge på 4. Så det har været helt klart til at holde ud. Jeg vil sige, at det, der har gjort, det er sådan, det har nok været feberen. Du ved, jeg har sovet utrolig meget. Sove, smertestillende. Så hvis I får corona, så vil jeg sige, køb næsespray. Den er næsten uundværlig, fordi der sker et eller andet, hvor man bare bruger for noget næsespray. Og så Ipren og Panodil. Det er nogle rigtig gode ting at hjemme, hvis man skulle være så uheldig for corona. Og der er jo rigtig mange mennesker lige nu, der er ramt af corona. Så, men hvis du har Panodil i præn og næsespray hjemme, så er du altså godt rustet til at klare det. Altså, også fordi, hvis du har fået de to andre vacciner, så skulle det ikke blive så slemt. Jeg har jo fået de to vaccinationer, som man skulle have indtil nu. Jeg skulle som sagt have det tredje stik, men man er ikke blevet specielt meget syg af det her. Det føles som en mild omgang influenza. Så det er meget lettet og glad over, og jeg føler i dag, at det ligesom har toppet. Som sagt, jeg har været op og været tøjet i dag, og jeg har min kobberbuks på i dag. Det kan I ikke se, nej. Grunden til, at jeg også gerne vil vise jer det, er, fordi jeg faktisk har tabt 8 kilo. Ja, vi hørte rigtigt, jeg har faktisk tabt 8 kilo. Men det er ikke så meget med corona at gøre. Det er mere fordi, at da jeg holdt fest for vores datter Simone, da hun skulle have sådan en lille baby, og hun skulle finde ud af, om det var en pige eller en dreng, der holdt vi jo den fest her. Og det var vist den 3. november, eller også var det den 2. november. Men en dag efter besluttede jeg mig for at ændre min livsstil, så det har nok været omkring den 4. november, jeg besluttede mig for det. Og i dag er den 4. januar. Så på 2 måneder har jeg smidt 8 kilo. Jeg vejede 83 kilo den 4. november, og i dag, den 4. januar, vejer jeg 75 kilo. Så det er 8 kilo. Jeg kan også godt se, at jeg ikke har så meget dobbelthage mere, og man er begyndt at kunne se lidt knogle her. Og sådan. Og det er også kun sundt for mig, fordi min BMI hedder, at jeg var overvægtig. Og det er ikke, fordi jeg har dyrket meget motion de 2 måneder, overhovedet ikke. Vi har selvfølgelig prøvet at gå en tur om dagen eller to, fordi vi arbejder hjemmefra. Der kan man hurtigt blive overvægtig, hvis ikke man får rørt sig lidt. Men der har været meget sygdom jo hos os. Hele december, nu starten af januar, du ved, Thomas har også ligget med corona, og så har jeg været hjemme og taget mig alt det huslige, så jeg har heller ikke fået gået ture så meget i december måned, og så det er ikke derfor, at jeg har tabt mig. Det er simpelthen at lade være at spise alt for meget usundt. Thomas var så sød i går aftes og kom ind med lidt is og lidt vafler til mig, hvor jeg så tog et billede til min Instagram. Fordi det var så sødt af ham, men jeg tog en enkelt bid af isen, og så gav jeg ham det. Jeg synes ikke, der var nogen grund til at fylde min krop med usunde ting. Altså, så tog jeg heller et æble og skrællede et æble bagefter. Fordi at jeg bare begynder at tænke mig om, hvad jeg putter i munden. Og det er ikke for at være fanatisk. Jeg tager gerne et stykke lavkage, når der er fødselsdag. Men det gør mig simpelthen så glad nu. Altså nytårsaften, jeg kunne hoppe i en rigtig flot festkjole, og du ved, jeg føler mig godt tilpas, for en gang skyld føler jeg mig rigtig godt tilpas i en festkjole. Og,
Og nu kan man begynde at få lov til at billede af mig sådan lidt langt fra. Faktisk kan jeg mest kun se mit ansigt, men nu begynder jeg sådan ikke at have noget imod, at man tager billeder langt væk fra, og Thomas' billede er også begyndt at kunne blive okay for mig. Fordi jeg også godt selv nu kan begynde at se, at jeg faktisk har smidt nogle kilo, og nu viser det altså 8 kilo, så nu skulle andre også gerne kunne begynde at se det lidt. Men det har ikke været noget, der har været hårdt for mig at smide 8 kilo, overhovedet ikke, fordi jeg har jo ikke... Jeg har ikke gjort så meget for det andet, end at tænke mig om, hvad jeg putter i munden, vil jeg sige. Og det har ikke været specielt svært for mig. Jeg har jo prøvet et hav af gange, hvor jeg er faldet igen. Men det er som om, den her gang, der holder jeg bare ved. Så jeg er lidt spændt på, hvad det så ikke kan blive til, når jeg så også bliver helt rask og begynder at gå ture igen. Så håber jeg lidt på at kunne komme ned på i hvert fald. Ja, jeg er 1,65 høj. Og så tror jeg, at man siger, at jeg helst skal have en helst skal veje omkring 66 kilo, hvis min BMI sådan skal passe til mig. Men så jeg er bare glad, hvis jeg lige kunne veje sådan 68 kilo. Det ville være helt perfekt for mig, hvis jeg kunne komme ned på omkring 68 kilo. Ikke? Så der mangler altså stadigvæk lige 7 kilo. Men altså, hvis jeg kan smide 7 kilo i løbet af næste 2 måneder, bare ved at lige lade være at putte alt for meget kage i munden. Men stadigvæk selvfølgelig spise sund mad og tage med vitaminer og forhåbentlig snart kunne gå nogle gåture, så er jeg bare rigtig glad og tilfreds. Fordi jeg tror heller ikke, det handler om at ændre sin livsstil på en god måde. Noget, man kan holde ud og blive ved med. Og der føler jeg faktisk nu, at jeg virkelig har fundet en helt rette måde. Så det var også lige noget, jeg ville fortælle jer om, som har gjort mig simpelthen så glad. Og udover, at jeg kan vise jer nu, at jeg har det bedre. Og det glæder mig også meget at kunne vise jer det, fordi jeg ved, mange har været bekymret, mine forældre har skrevet hver dag, så mor, far og Lause, hvis I ser med på den her video, så kan I se, at jeg har det altså meget bedre nu. Og jeg sidder som sagt herinde på vores datter Amalies værelse, fordi jeg har lovet Amalie, at vi skulle lave en video nu. Jeg har ikke kunne lave video, fordi jeg har været syg som sagt de sidste par dage, så nu er det mig i dag, der laver en video. Og det kan være, at Amalie vil komme her og fortælle os, hvad den handler om, for den kommer så på vores familiekanal, Sanneville Family. Så kan I se den der om lidt. Så Amalie, hvis du lige kommer herover til mig og fortæller det søde følger, hvad vi skulle lave en video om. Kan du sidde her, så kan du også se dig selv. Vil du fortælle, hvad vi skulle lave en video om, Malle? Ja, det er jo sådan, at Amalie har fået et eller andet, ligesom Sofia, noget meget kreativt, hvor de bruger gaffatape, de laver påklædningsdukker, de laver tøj til påklædningsdukker, og det har været en rigtig, rigtig god måde at underholde sig selv på, tror jeg, den her tid. Jeg vil bare sige, at mit lærer er kommet. Tillykke, Sofia. Hej, hej. Sofia har bare fået en pakke med post med noget lær. Men er det ikke rigtigt forklaret, Maja? Jo. Eller vil du lige prøve at vise her, hvad det sådan kommer til at handle om? Bare hurtigt en figur eller noget? Det skal være en overraskelse. Det skal være en overraskelse. Vi er simpelthen nødt til at gå ind og kigge på Sanneville Family om lidt. Men tak fordi I så med. Og ja... Ha' en rigtig dejlig aften. Tak fordi I så med. Husk at abonnere. Hej hej.